Næstved Zoo har fået en ny søvnig beboer. Udover at hedde Tinka, vejer hun ca. 2 kilo. Hun blev født for 14 dage siden under en del dramatik, og indtil nu blevet holdt hemmelig. Det er jo en meget svær start de første 14 dage. Altså det med at få sat den i gang og håbe på, at den vil overleve. Selvfølgelig løber man stadigvæk en risiko for det, fordi den kan jo også lige så godt dø nu. Men den har i hvert fald bedre odds, end den tidligere har haft, fordi der var på nogle tidspunkter, hvor vi var meget bange for, at den døde. Det var også lige på et hængende hår, at Tinka klarede sine første timer. For Tinkas mor reagerede med alt andet end varme moderinstinkter. Jamen, den fik jo en dramatisk start, da den så, at den søskende de blev spist. Hundtigerne, som er meget ung, som har fået ungerne, spiste simpelthen sit afkom, og vi nåede lige at komme ind og redde den her unge. De var hverken altså, slikket rene fra morens side, eller havde fået noget råmælk, så hvis ikke vi var gået ind og ligesom stoppet det og fået jævet hende væk igennem nogle sluser, så havde hun også spist den her unge. Heldigvis stod en dyrepasser og zoodirektøren klar til at overtage moderrollen. De har på skift sørget for maden til den lille ny, der skal passes næsten som en baby. Jamen, nu går det rigtig godt med den. Den tager på, og den spiser fint og alle de ting. Og vi bruger meget tid på at socialisere den og lege med den og aktivere den, så den ikke bare altså, synger hen. Det er jo nogle gange det, der er problemet med dyreunger. Hvis ikke de bliver aktiveret, så er det jo ligesom med børn. De har brug for at få noget omsorg og noget kærlighed. Og der er både glæde og lettelse over den lille nye beboer, der nu bliver vist frem for publikum. Det er jo fantastisk. Altså, man kan jo sige, at tigeren, det er jo ligesom vores varemærke og maskot, så det der er kommet en lille tiger til, det er jo kun dejligt, og også specielt for den besøgende, at man kan gå ud og se nogle voksne tiger på 220 kilo, og så man kan se sådan en lille tigerbaby på 2 kilo.